Grundlæggende er ideen med blandsæd, at forskellige arter har forskellige egenskaber dyrket i blanding, kun delvis udnytter den samme ressource i marken. Nogle blandingsafgrøder kan derfor udnyttes markens samlede ressourcer bedre end afgrøden i rimbestand. Blandsæd giver dig flere muligheder i dit markbrug. Blandsæd giver en række fordele frem for produktion af afgrøde i rimbestand. Fordele ved blandsæd. Blandsæd konkurrerer godt mod ukrudt i marken. Din husdyrgødning kan prioriteres til andre afgrøder. Blandsæd giver et højere udbytte end når korn og bælgsæd dyrkes i rimbestand. Du får mere stabile udbytter. Du får mindre lejesæd og færre plantesygdomme i afgrøden. Højere proteinindhold i kornen. Og blandsæd kan dyrkes på arealer, hvor bælgsæd i rimbestand ikke er mulig på grund af ukrudt.